der stod der i hvert fald folk ude på vejen og sagde, nej, sådan det var det grimt. Jeg har været rundt og set på alle de moderne, smarte huse, ikke? Ja. Christian Sørensen og Clemmensen og alle de der. Så vi kendte dem, sådan set, og vi kendte det. Men vi syntes, at den der, at de alle sammen arbejdede selvfølgelig med forskellige huse, men alligevel tilhørte en bestemt periode, som de alle sammen var meget optaget af. Og så syntes vi, at der var også andet end det, der lige var inde. Og der starter jo faktisk vores første, kan man godt sige, lidt klare reaktion imod modernisme eller stil, eller smarte ting. Når du går ind i huset, så kommer du over den der carport med et tegl i bunden, og du kommer ind i et vindfang, tegl, du går op ad en trappe, det er tegl, kommer en halv etage op, det er tegl, og du er også til siderne, ikke sant? Så kommer du ind i huset, der kigger du så, får du et kig ud mod gravhøjen. Der ligger en stor oplevelse. Men det der spil der med teglet, det sammen med naturen, det har vi faktisk brugt meget siden. Ja, jeg synes, at til alle 4 sider, der får det fat i eksteriøret. Hvad enten det nu er gaden og ankomst, eller det er haven, køkkengårdens del, eller det er uden for soveværelset, eller det er uden for spisestuen. Ikke? Der er nogle meget klare relationer der. Jeg vil sige, med hensyn til sammenligning med den nutidige arkitektur, der opdagede vi jo på en måde, at vi havde en lidt anden tankegang. På en måde gav det en vis ro at være enige om, at vi holder bare fast ved det her. Og det er jo sådan værdien ved at være 2, synes jeg. Vi har forskellige temperamenter og mange forskellige opfattelser på mange måder, men vi har utrolig meget ud af at drøfte det sammen og diskutere det. Det er baggrunden for hele resten af livet. Et hus, det står ude. Og da vi byggede hus i Skodsborg, så byggede vi jo for evigheden. Vi skulle bo der til altid, ikke? Nu blev det bare 5 år. Og sidenhen så forfalder det jo ligesom alle andre huse. Vi accepterer absolut, at man kan se, at det er blevet brugt eller slidt, eller også sat i stand eller tilbygget. Og det bliver det jo ikke grimmere af. Vi taler om, en historisk bygning har levet et liv, eller lever måske stadig et liv, en proces, der fortsætter. Og den kan aldrig vende tilbage til det oprindelige. Derfor er ordet restaurering, det irriterer mig temmelig meget, for det betyder tilbageføring, og det er helt umuligt. Den der terminologi, den skulle laves om.